not seeing this video on portfolio management is gonna be your biggest mistake of 2023. I guarantee. Helt så slemt er det nu ikke. Du har nok lavet større bummer der. Men hvis du kunne tænke dig at lære lidt om investering, så er det vigtigt at kunne analysere dine egne aktier. Så følg med her og se, hvordan man gør. Heroppe vælger jeg, hvornår dataen skal være fra til. Jeg går tilbage til 2017, 1. januar. Sådan. Og så trykker jeg Apply. Jeg synes også, at jeg hellere vil have månedlig data, det vil sige kursen, når den lukker en gang om måneden, så jeg trykker månedlig her. Og så kan det være, at den retter sig selv igen. Herover det gjorde den samme, så går vi lige tilbage og går ind og finder datoen igen fra 1. januar 2017. Sådan der, og trykker Apply. Nu har jeg alle dataerne ned her. En gammeldags måde kunne jo virkelig være at kopiere det her, eller skrive det, hardtype det ind, men det er jo noget bøvlet, så vi gør det på en lidt nemmere måde. Bemærk her også, nu er jeg logget ind som Valdemar. Det kan være, at de spørger om et login for jer, og så skal I selvfølgelig logge ind, for I kan måske få tingene til at du på investing.com. Jeg klikker på Download Data, og den viser nu herover, at den har taget dataen ind. Jeg klikker på den, og whoopty, så er dataen inde i Excel. Det første, I vil bemærke her i Excel, er, at den putter alle dataerne ind i en lang kolonne. Og det er jo ret bøvlet at kigge på. En anden ting, som I måske allerede nu bemærker, når man for eksempel klikker på tallet 182, som står her, så vil I se, at et komma er et punktum her. Og sådan vil det være. Der er en forskel i amerikansk og dansk grammatisk sætning, når man skriver tal. Og det kan Excel ikke altid forstå, så det vil vi hjælpe dem med i det næste punkt, hvor at vi skal, for de her data ser overskuelige ud inde i Excel. Jeg går op på A1. Jeg markerer kolonnen, fordi i den her kolonne er der, hvor alle dataene står inde. Jeg går op på data, og jeg går ned på tekst til kolonner. Jeg klikker på tekst til kolonner, og nu kommer der en menu frem, som skal hjælpe mig til at importere de her data her på den nemmest mulige måde. Det jeg gør i Excel her, det er, at jeg tager afgrænset, tager næste, og nu spørger den mig om afgrænser, det vil sige, hvordan er dataerne afgrænset. Som I ser op i arket her, så har de skrevet det flinkt og skrive date, price, open, high, og de er alle sammen opdelt af et komma. Så i stedet for tabulator, så skriver jeg det et komma her, som deler filen. Det kan jo være i den fil, I finder, at der er en anden markør, som viser, hvor opdelingen af data sker. Nu kunne jeg godt klikke næste her, men det jeg så også godt kunne tænke mig at gøre, det var i samme omdeling, det er at få lavet det om til tal. For jeg ved, når Excel læser 182.5, så opfatter den det rent faktisk ikke som et tal. Det kan jeg gøre her i avanceret, og så står der indstillinger til genkendelse af numerisk data. Så står der decimaltals separator og tusindtals separator. Det er som oftest de to, som vi skal ændre, når vi skal lave om fra en engelsk datafil til en dansk datafil. Så det jeg gør nu, det er, at jeg går ind og klikker på decimaltals separator i den fil, jeg kiggede på. Det var punktum, der var der. Og tusindtals separatoren, det var faktisk komma. Det er sådan, man gør det i USA. Og så trykker jeg OK, og så trykker jeg udføre. Og så kan I se, at nu er tallene skiftet til læselige danske kommatal. Så den 8. i 1. 2023, der kom prisen ud på 182,5. Jeg havde en åbningskurs på 181,3. Det højeste
aktien var på den dag, der var 186. Det laveste var på 174,7. I alt blev der handlet 2,34 millioner aktier den dag. Aktien den steg i forhold til den foregående dag 0,47%. Det er alt sammen nogle data, som datafilen har haft inde i sig. Det er ikke noget, jeg har gjort noget ved, eller ændret noget ved. Vi kan også se her, at datofilen går tilbage til 2017. Så det er præcis de dato og datamærkninger, jeg gerne vil have. Nu har jeg fået mine data ind i Excel, og jeg vil gerne arbejde lidt med dem. Det kunne være, at jeg gerne vil lige starte med at rette det her til, så det har ens udseende. Og nu kan vi se, ved at klikke på nullerne her, så fik jeg 2 nuller på dem alle sammen. Så kunne det også være, at jeg lige var interesseret i et par korte datapunkter, så jeg vil gerne finde den højeste kurs. Det kunne man gøre ved at skrive max. Så tager jeg og bruger formlen max, og så markerer jeg simpelthen hele kolonnen her. Der kan jeg se, det er 287. Jeg vil måske også gerne finde den mindste kurs, vi har haft. Så skriver jeg min foran. Jeg vil måske også gerne finde gennemsnittet, så jeg skriver middel. For at jeg lige kan huske overhovedet at have i det, så skriver jeg det selvfølgelig her for min egen skyld. Max min middel. Og så kan vi se, at den gennemsnitlige kurs har været på 154,30. Men det jeg jo egentlig havde gerne ville, det var, at jeg vil gerne finde en graf, eller lave en graf. Det gør jeg ved at markere mine tal, som jeg gerne vil lave grafen over. Jeg går op i indsæt. Jeg tager og vælger den kurve, jeg gerne vil have. Og I kan se, når jeg holder musen henover, så tegner den, hvad den regner med. Og på den måde gør det lidt nemmere at finde, hvis man lige har glemt, hvad for en det er, man vil lave. I det her tilfælde vil jeg gerne have en, der ser sådan der ud. Jeg vælger den. Og nu kan jeg simpelthen se, hvordan kursen har bevæget sig i forhold til mine datopunkter. Hernede i bunden viser den dog ikke datopunkterne. Det kan jeg ret hurtigt få den til. Jeg klikker på datopunkterne. Jeg går ind på vælg data. Og så går jeg ind og klikker på redigere. Område for aktiemarkat. Og der vil jeg jo gerne have, at det er den her over. Datoen vi i stedet for bruger. Så den går jeg ind og markerer og trykker OK og OK. Og voilà, nu kan I se datoen hernede i bunden. Excel har jo også nogle funktioner til at få det til at se flot ud ret hurtigt. Så jeg prøver lige at ændre designet en lille smule. Og nu har jeg jo simpelthen lavet en graf, der viser min aktiekurs, hvordan den bevæger sig over en tidshorisont, som jeg har bestemt hernede i bunden. Så enkelt er det. Lad os lige kigge på det en gang mere. Nummer 1. Find og download CSV-data. Enten inde på en side, du selv kender, eller investing.com. Nummer 2. Importer og ret i Excel. Her kan vi altså tilpasse og rette filen, som vi gerne vil have den til at se ud i Excel. Nummer 3. Brug data til for eksempel at lave en graf. Du kan også lave andre ting, og hvis man gør det, så kommer det til at se sådan her ud. Tak fordi I så med. Hvis du kunne lide det så like mig. I kan også tilmelde jer ved at subscribe. Tak for den her gang.